Det første, man skal gøre, det er, at man skal bruge en skill, der hedder start. Ja, kan du se, den kommer her. ACDMCP start, brief code on the MC plugin, what it does, bla bla bla, how to go. Okay, så kører I den. Så går den hen og tænker lidt. Jeps. Så skriver man bare lidt. Så skal man bare sige til den, for eksempel, jamen tegn et lille hus med polylinjer i model space. Vi havde lidt problemer med vores MCP-server, så den forhåbentlig har jeg fikset. Så lad os lige prøve igen. Tag et lille hus med polylinje i model space. Så venter lige lidt med indtil. Nå, den fik sgu tegnet noget her. Så det gjorde den lige. Okay. Det er en måde, hvor den her codex ting, AI kan tegne direkte, eller manipulere direkte i jeres tegning. Man kan sige for eksempel, lave en tabel med alle polylinjer og deres længder. Okay, den har valgt at tegne tabellen i tegning, eller hvad? Ja, okay. Det var ikke lige det, jeg ville, men den kan sagtens også få det information ud at vise en tabel. Hos sig selv, okay. Eller i chatten kan den også vise den. Eller den kan lave, altså alt hvad jeg kan en AI kan gøre, det kan den så gøre med tegning. Den kan få informationer ud og lave det som til CSV, altså whatever, ikke? Så lad os prøve gå videre til næste step, og så sige, jamen, så siger vi, så kan I sige til den, der er en ny funktionalitet, at I vil gerne se den der script, den har lavet, den vil I gerne se i den der lille script editor. Okay, show, eller vis denne script for huset i editoren. Kom nu. Den er lidt langsom. Jeg håber ikke, jeg løber tør for det lige pludselig. Lige med det hele. Yes. Og så kan den sende scriptet i den her lille editor her. Og så kan man gå hen og selv redigere i det, hvis man skulle, eller gemme det. Ja, man kan faktisk gemme det, fordi så kan man gå og sige, jamen, så kan man gemme den her script, så man, ja, så er der sådan et vindue, hvor man kan gemme sin scripts, og så indlæse dem. Okay. Den gemmer faktisk alle scripts her.
Nå, lad os prøve at se. Jeg vil gerne indlæse den her. Seed batch sheet drawings. Så det er fordi, vi skal have testet den næste funktionalitet. Det er batch folder. Så tager vi hen, og så siger vi run. Fail. Oops. Så hvis der kommer en fejl, ikke? Så kan man gå hen og lige se, åbne den her, og så scroll ned, og så kommer der sådan en resultat her, og så siger den, Active Drawing has no saved path, og det er selvfølgelig fordi jeg har glemt at gemme det. Gemmer vi det i den her i vores desktop, og vores test, save, og jeg tror faktisk, man skal jo lukke og åbne den igen, ikke? Det kan jeg godt huske. Så lad os lige prøve igen og se, om det kan køre. Run. Yes. Så hvad er det, den har gjort? Den har gjort det, at den har test. Nej, det er ikke her. Test. At den har lavet sådan en folder med 5 tegninger. Godt. Så går vi hen til vores batch-del. Den har også en script-område, men den har tilføjet et, hvor man kan vælge en sti. Og den virker ligesom lidt i det der BPUI V2, hvor man skal vælge en sti, og så vælger man en maske. Og så kan den se, hvilke tegninger den skal bruge. For eksempel de der hedder ligesom vores sheets nummer, altså underscore sheet. Men det kan være, I kan forestille jer, at der ligger for eksempel kom nu. Ctrl-C, Ctrl-V. Ja, der kom den. Tak. Så kan I forestille mig for eksempel, der ligger et eller andet tegning ugyldig eller sådan noget. Fuldstændig lige meget. Men den skal I ikke behandle. I skal kun behandle de her 5 stykker. Så går jeg hen, og så siger jeg, jamen, browse. Og scribeboard test batch. Og så vi kunne se, at hvis I bare masken er DVG, så matcher den 6 filer. Jeg kan se, at det faktisk, at det burde være fedt med en liste her, men hvis vi nu gør sådan her, og så en stjerne betyder, at den matcher alt. Og så siger vi underscore SHT, og så refresh, og så matcher den kun 5. Fordi den her maske matcher ikke den der. Den matcher alt, og så sheet, ikke? Godt, så er det de 5, den gør. Okay, så ser vi til vores AI her. Alright. I batch, så kan man bare faktisk gøre sådan her. Batch, eller skal den være først? Jeg kan ikke huske det. Man skal skrive /batch. Lad os prøve igen. Ja, batch. Ups. Batch. Tegn. Samme hus i batch mode. Så begynder den at tænke. Så siger den, jamen jeg bruger batch, fordi du eksplicit vil have samme hus som batch script. Så går den hen og læser tingene og forbereder til, at den kan lave en script. Jeg kan se, der er en fejl. Den siger, batch editor indeholder et smiley script, men det gør den sgu ikke. Nå. Så ideen er, at ideen er, at faktisk den går hen og laver en script og sætter den i editoren. Det gør den altid. Den kan ikke udføre en batch kørsel uden jeres test først, eller uden jeres godkendelse. Så derfor, i modsætning til den der script-del, hvor den bare kan køre scripts uden at sætte det i editoren direkte, så her i batch, der skal den sætte en script her. Altså det er ikke fordi, I skal læse den, men det første den gør, som I kan se, at den går hen og den har gemt, jo, den skriver her.
så siger den, test run er starter, så den kører en test run, og hvis der kommer nogle fejl, så vil den faktisk prøve at løse dem, inden den går videre. På til sidst, så siger den, jamen, det hele er testkørselen er fint, der er ikke nogen problemer. Så siger den, jamen, så skulle den gerne sige, at ja, så ingen fejl er skrevet noget, for at tegne huset rigtigt, ja. Så det næste step, det kan LLM ikke gøre. Det skal I selv gøre. Så flipper I over til live. Og så kan I køre, og så kan I for eksempel her indstille, om hvis der er en fejl, om den skal abortere hele kørselen, eller om den skal skip. Og det er selvfølgelig ærgerligt, hvis man behandler sin sheets, ikke? Og den fejler halvvejs igennem. Så er det lidt noget lort, ikke? Så det er derfor, der er alle de her forskellige tests og ja, testruns for at fange fejl tidligt. Så siger man run. Så kører den først en testrun igen. Det er fordi, hvis man indlæser en gammel script og redigerer i den, fordi scripts er opbygget sådan, at øverst op, og der er sådan nogle inputs. Der er nogle inputs her. Så det er meningen, at folk skal kunne selv redigere i dem. For eksempel hvis det er lagnavn eller et eller andet, ikke? Så det burde være ret nemt, at folk kan selv redigere lidt i det. Koden behøves man ikke kigge på. Men man kører først en testrun for at teste, om det hele er fint. Og hvis den kører fint med de her indstillinger, så kan man bare flippe over til på live. Men det her netop testmåde, fordi hvis man indlæser i gammel script, så skal man ligesom være lidt sikker på, at det passer, før man kører den på live. Jeg ved sgu ikke, hvad man skal skrive her. Test og... yes, så siger vi run. Nå, det har vi gjort. Og hvis vi går hen og siger open... shit. Det var ikke det, jeg skulle. Jeg skulle tage det her, jeg skulle trykke. Lad os lige prøve at åbne 2 af dem, 3 eller... Open. Så den er lidt langsom her. Nå, så kan I se, at den har faktisk tegnet huse her i 5'eren og 4'eren. Men ikke i den her, ikke? Fordi den var netop, fordi vi har sagt, at den ikke skulle tegne noget her. På grund af vores maske. Det er den her maske, der filtrerer den. Så er det sådan, det virker. Selvfølgelig er det bare en første version. Så hvis I vil gerne have nogle forbedringer, så skriv endelig. Så jeg glæder mig til at se, hvad I finder på med det her system. Tak for i dag, og vi ses.